Hej. Kom med ind og se min garderobe. Whoopty. I dag har jeg vores collab t-shirt på med The Class Issue. Og så har jeg nogle sådan lidt baggy chinos på fra Arco. Jeg vil selv beskrive min stil som værende ret casual. Jeg går næsten kun i joggingtøj. Det jeg har mest af i min garderobe er helt klart t-shirts, tror jeg vil man sige. Fire stakke. Men det giver måske meget god mening, at jeg har flest t-shirts. Det albu der er en lækker striktrøje. Specielt i de her tider. Man lige kan hoppe i. Min yndlingsitem tror jeg er skub nede, også i arket. Sådan nogle vildt pæne jakkesætsagtige bukser, som man bare hopper i. Jeg elsker ting, man bare lige hopper i. Jeg har faktisk aldrig rigtig tøjkrise. Men det er jo også fordi, at jeg jo bare har joggingtøj på. Jeg er jo super ufashion. Jeg er jo den helt forkerte gæst til det her. Hvis jeg kun måtte eje tre ting i min garderobe, så vil jeg vælge. Jeg vil vælge den her hoodie, fordi den er rigtig varm og lækker. Sådan en, det føles som om, man bare får et stort kram af den, når man trækker den ned over hovedet. Jeg vil vælge et par joggingbukser, men kun et par. Ej, jeg vil vælge de her, som er sådan lidt natbuksagtige. Og så vil jeg vælge en stak t-shirt, ikke en t-shirt. Hvordan vil jeg style den hvide t-shirt? Den kan man jo style med det hele. Det kunne man godt gøre med jeans. Og så vil jeg vælge en hvid boxfit, men det er jo bare fordi, jeg er bedst kan lide boxfit. Så de her to ting kunne man måske godt have på sammen. Det tror jeg ikke, jeg vil få skilt ud over. Jeg viser jer det lige, ved hvad, jeg hopper sgu lige i det. Nu er jeg klar til date. Måske uden kasketten, hvis det var en date. Ja, så jeg kører lidt de blå nuancer, som I kan se, til den hvide t-shirt. Og så de her lidt hipster Salomon klatresko. Så er jeg pæppet t-shirten op med en lille halskæde, så vi skal ud på date. Faktisk med en lille lue med diamanter. Javel. Min yndlings t-shirt. Det må simpelthen nok være den her. Jeg elsker at have den på, fordi den er, ja, sjovt nok, sådan en sports t-shirt, så den sidder meget løst og let i det. Det kræver selvfølgelig, at det er varmt udenfor, men man kan ånde i den. Og så kunne man måske pippe den op med nogle af vores sokker. Så kan man lige se flader dernede, en fræk detalje. Så hvis man skal i kiosken, så kan man bare lige hoppe i dem. Så. Jeg vil sige, at jeg er kommet frem til min stil ved at være selvstændig og ikke at skulle have en eller anden dresscode og møde op et sted. Så ender man åbenbart bare i joggingtøjet. Og så skal man også være lidt klar over, at nu har jeg langt hår og tatovering, og så kan jeg ikke tillade mig at tage alt på heller. Så der er der nogle gange, hvor jeg tænker sådan, det ser fedt ud, men hvor jeg ikke selv ville kunne passe det eller bære det. Så jeg tror bare, det handler om at finde sin egen stil. Tak fordi I kom. Hej hej.